Hej med jer, og guddommeligt velkommen til dagens vlog. I dag skal vi en tur til København. Vi skal ind til min kammerat Christians reception for hans nye virksomhed. Jeg ved bare ikke helt, hvad den handler om. Bagefter skal vi noget rigtig spændende. Jeg skal ind og møde min veninde, Fjela. Hun er numerolog, og hun har lovet at give mig en lille læsning, faktisk. Så det bliver pissefedt. Hvad siger du, Ann? Er du klar? Let's go! Så er vi endelig landet, og hvis der er noget, jeg skal, så er det edderdulme og tis. Mads, hvorfor er vi stadig på toilettet? Det er vi, fordi det er fucking cool. I skal lige se her. Det er det eneste lys, der er herude. Den her, ikke? Så har vi lækker hylde. Der er sådan en lækker Harry Potter-vask her, som man bliver suget ned i. Der er ikke noget spejl. Så har man fucking badekar, mand. Like, what the fuck? Og så er der fine sten og... Nej. Mine damer og herrer, vi har fundet Christian, dagens mand. Ikke som i programmet, men til det dagens show. Vi har her med scene og... Oj, der er mennesker. Rigtig mange store. Christian, hvad er det, vi er her for i dag? Vi er i gang med Launch Hamster, som er en deleøkonomisk platform for opvaring. Så det glæder vi også meget til, og så har vi masser. Nej, yes. Vi er her i dag, fordi vi skal fejre, at Hamster nu er gået live. Vi har været i gang i 10 måneder. Rigtig spændende projekt, rigtig spændende rejse. Noget helt nyt for mig at bygge en platform. Hele vores projekt går ud på, at vi nåede en portal, hvor kunden har været fokus. Når kunden skal være i fokus, så skal der være en speciel grafikstil. Jeg ved, Dorte har noget, hun har hjulpet os rigtig meget med det. Så har vi... så vi også sørget for, at der er nok tekst til, at folk kan gøre det. Og så selvfølgelig også video, så vi omfatter kunden hele rejsen. Det er fordi, det er noget, så jeg kan. Det er perfekt. Vi er færdige her i dag, de her. Det er det Brian, det er din anden partner. Ikke tak. Min anden partner. Konen, siger man normalt. Ja, præcis. Christian her, hvordan er det gået i dag, drenge? Vi synes, det er gået super. Og det er fedt, at nogen som dig kunne komme, og vi har fået masse feedback. Og det tager vi jo med os hjem. Så det er rigtig, rigtig fedt. Og der er god kage. Og der er god kage, ja. Rigtig god kage. God kaffe. Luk med her, dreng. Hvordan, det må vi arbejde på. Ja. Så er vi færdige med receptionen. Tanken var egentlig, at vi skulle videre til Fjela nu, men hun har lige aflyst. Desværre. Så nu triller vi i stedet for hjem og forbereder en hel masse historier til, at vi skal lave videoshoot på fredag. Ses derhjemme. Tada! Så er vi hjemme igen. Men til at starte med, lad os lige få et andet outfit på. Det var bedre. Jeg vil helt vildt gerne fortælle jer, hvad det er, som er vigtigst, når man laver en historie. Men inden det, så skal vi lige have de rette elementer klar først. Okay, så lige tre tips til sådan den gode historie. Nummer 1. Der skal altid være et problem, altså et eller andet, som er svært at komme igennem eller ud over kanten med. I nogle historier, så er det, at man er ordblind for eksempel. Det kan også være, at man har et selvværdsproblem. Et problem, som at have født med en hjertefejl her. Der findes 405. I kender det selv fra filmene. Det kan være, at du hedder Batman, og dine forældre er blevet dræbt. Anything, men der skal altid være et problem, fordi det er det, vi ligesom tager udgangspunkt i, og det er jo det, vi gerne ligesom vil følge med i og se, hvordan de løser det. Tip nummer 2. Wow. Det er altid sindssygt vigtigt med detaljer, så man ligesom kan forstå og sætte sig ind i den scene, som der nu bliver skabt eller lavet eller sådan noget. Freestyle. Personen hedder Jonas. Han er opvokset i en lille by i Jylland. Det vil sige, at der ikke har været så mange, hvad kan man sige, storbysmennesker for ham. Så han har det godt med det hyggelige te- og kaffebord, ikke? Dernæst, så elsker han fucking rockmusik. Det er det vildeste. Og han har en hobby med, at han laver rigtig meget video, så han er faktisk rimelig teknisk nørd også. Jeg har ikke beskrevet særligt dybt, men I har allerede et godt billede af, hvilken type person han er, hvem man hænger ud med, og hvad han laver i sin fritid. Det er sådan mere detaljemæssigt, end bare at sige, han hedder Jonas, og han bor i Jylland. Det er virkelig ordnet det her, men desto mere detaljemæssigt du kan være i en historie, desto mere kan du forstå og sætte dig ind i det som lytter. Så detaljer er skidevigtige. Der må man sgu gerne flue knep. Sidenote. En af mine yndlingschokoladebar, det er Yankee. Det er the shit. Tip nummer 3. Alle elsker underdogs. Der er ikke nogen, som elsker den vildt topsmarte, populære gut osv. I kender det selv fra sådan nogle rigtige amerikanske teenage-film, hvor der er den her totalt kæmpe idiot på high school, som bare mobber alle andre, som er et eller andet sted vildt populær og vildt smart. Men han er jo en fucking douche.
Dem vi rooter for, dem vi elsker, det er dem, som i sidste ende bliver mobbet. Det er dem, som man synes, det er synd for, og som man gerne vil hjælpe. Der er ikke nogen, der elsker en Carl Smart. Fuck nej. Så hvis du selv skal fortælle en historie til skolen, eller du skal skrive et eller andet, anything, hvor du skal bruge en historie, så husk på ting nummer 1, der skal være et meget klart og tydeligt problem. Punkt nummer 2, beskriv vedkommende så detaljeret som muligt, så vi forstår, hvem det er, og det er bare meget nemmere at relatere til folk så. Og punkt nummer 3, alle elsker underdogs. Lad være med at lave dem så fint og højt flyvende. Der er ikke nogen, der kliber dem. Vi synes bare i sidste ende, det er nogle kæmpe douchebags. Men jeg vil så småt slutte vloggen af her. Tada! Lad mig endelig vide i kommentarfeltet, hvad I synes om dagens vlog. Det vil være så fedt. Jeg skal nok svare på alle kommentarer. Og ellers indtil da næste gang, så må I have det super lækkert. Hej folk!